dernede. Puerto Rico, amerikansk, også læse om det. San Juan, Puerto Rico, der. Det er amerikansk. Flyver dernede, det er ikke sikkert, jeg får noget. Jeg har slettet nogle af dem. Jeg har slettet tre af dem, så de kun flyver fire gange om ugen. På den der. Det samme, den flyver også. Flyver også der Puerto Rico, så nogle andre øer. Den anden der. Den flyver rundt til Pago Pago, så har to fly der. Flyver også de der fire gange og lavet sådan en mærkelig flyplan. Og slette, de flyver kun tre gange og sådan noget. Så må vi se, om der er noget booking. Men det er så de der fire fly. Det er jo så dem, der skal fra Tampa rundt omkring. Det er altså dem, der skulle sådan lave overskud. Så tænkte vi så den 29 nu om to dage. Der er så 14, men jeg har jo så 2,1 millioner, men det er så ikke nok, hvis man taber 200.000 om dagen eller sådan. Så snart 14, så det er minus 12.000 på den flyvning. Dallas, Tampa, 18. Så der er så Tampa til Atlanta, det er den der er 21. Men altså der er jo tonsvis af fly, der flyver imellem her, så ned på minus 8.000. Tampa, Dallas. Der er godt nok mange. Jeg skulle da gerne flyve andre steder hen. Det er kun tre gange om ugen, men nok fordi jeg har slettet og lavet en masse rod. Nej, det er fordi der er dobbelt flyver også om eftermiddagen. Der er fire ture der. Det er så kun dem, der er kommet på, så den der mærkelige, jeg lavede der. Det er den der til Tel Aviv, den er ikke kommet på, den kommer på næste gang. Tampa til Azorerne, og så Azoren til Mellemøsten. Så det er lidt dumt at lave sådan en, fordi der er så der nok ikke særlig stor sandsynlighed for nogen, der har lyst til at flyve til Israel. Israel fra Tampa, ikke? 11.000 km med et stop ude i Atlanta. Men man ved jo aldrig. Så den kommer på fra i aften. Ikke? Så er der den anden her, flyver Tampa Houston til to forskellige lufthavne i Houston. Der er den store en og en lille en. Det samme Dallas er der to Dallas. Og så flyver den dernede til som jeg glemmer hele tiden, der hedder Puerto Rico. 2.000 flyver dernede. Åh nej. Åh, det er sådan et udlandsk nummer. Det er sådan et, man skal spærre det. Ej, det er sådan et udlandsnummer, så tror de, man ringer op igen, og så...
Du må lige, skal ikke ringe op igen, jeg skal lige finde ud af blommen, jeg har ikke tid til det nu. Jeg skal parkere det, jeg har ikke tid til, så jeg ikke kommer til at ringe op og sådan noget, sidde og lave video. Nej, den, det er den til Rio de Janeiro. Tampa, dertil, man kan flyve via noget andet, så den flyver til Rio de Janeiro, Brasilien. Så der er faktisk der 19 Tampa til Puerto Rico. Så der er nede på minus 11.000. Tampa Houston. Og der er to, den mindre Houston. Så er der den store Houston. Houston International. Tampa Las Vegas, 10 passagerer. Så jeg ved ikke rigtig hvad jeg skal gøre, altså hvis jeg ikke giver, kommer nogle booking, altså man kan ikke, jeg flyver, der er ikke noget galt med min fly, og jeg har default pris, så jeg ved ikke hvad jeg skal gøre for at få passagerer. Tampa Cancun. Så der er ikke noget, der er totalt rift om. Så der er Bogota, den der. Tre passagerer, Tampa, Medellin. Ni passagerer. Så. Tampa, La Paz. Der er så mistet en passager, men også fordi der er rimelig langt. Og der er 5.100. Så den skal nok, der står den skal flyve 5.400. Så det passer der i hvert fald ikke. Fordi den er... Og et sæde mindre, skal der ned under 5.000 så. Under 5.000, så... Jamen, så får jeg jo nok problemer med min mærkelige rute. Den der til Rio de Janeiro er 5.100, det er det samme, nej, så den anden. Den der er sårene til... Tel Aviv. 5.400. Og 5.300. Så er der den der, så lad os kigge den der. Ude i Poco Poco, den er stadig på vej, der er langt ud. Til Nio, den er ikke nået derude nu. Den er der først en gang, så meget meget sent. 0 booking. Det er så minus 3.000. Så er der den der. San Juan, der er så en passager, to passagerer der. Så for de France, ej, det er så den her ude i Caracas. Nej, det er den sidste der.
Nå, det var da mærkeligt. Der er kun 6 sæder der. Men Poco Poco og Ofu. Hvorfor der kun er 6 sæder? Men det er noget at gøre med, at landingsbanen den er super kort. Landingsbanen er kun 500 meter lang og sådan noget. Det er nok noget at gøre med, at der kan ikke være flere i. Den skal lande så kort. Altså landingsbanen er kun den der er. Landingsbanen er 610 meter lang. Så det er simpelthen fordi landingsbanen er så kort, tror jeg. South Pacific Airlines. Jeg tror også, at den eneste, der flyver mellem de to ører der. 0. Så 0. Altså lige nu ser det rigtig dårligt ud. Der er ingen... ikke jo, der er sådan lidt. Må se senere i aften og i morgen, om der kommer noget mere. Og så tror jeg, at vi kommer til at slette det der ude i den der. Måske en god idé at få slettet det der fly. Jeg må lige vente til morgen, og så der overhovedet kommer nogle passagerer. Så det er så minus 5.000, og det er ikke sådan at få det slettet. Og personale. De fyrer en der. Yes, der er nogle videoer, der skal ofte nu. Så klokken er 5. Må vi se, men altså, ellers kan man de der server, der kun er et år, den kan man lave sådan nogle fantasy. Den server jeg spillede på sidst, det er sådan en server, der kører et år gange. Der starter en snart, der kan man starte op på sådan en. Det tiltrækker ikke de der mærkelige spillere der. Så skal man have de der flere tusind afgange i hver lufthavn. De spillere, de ved godt, det hele bliver lukket ned efter et år. Så man kan spille på de der indgangsserver, de der var et år også lang tid. Så kan man lave sådan nogle små mærkelige flyselskaber uden stillhed og alle mulige mærkelige små ting. Men altså man kan bruge de der etårsserver, kan man så bruge til at træne til de der langtidsserver og starte noget op der. Nu vil jeg stoppe videoen.